Hej, jeg hedder Kim Gude, og jeg er for AWS Nordic. Jeg vil vise dig en softbox, og det i sig selv kan jo være temmelig kedeligt, men det er det ikke den her gang her. Nu skal I bare se her. Jeg har en softbox, den er 60 cm. Så tager vi den af her. Det, der er fedt ved den her softbox, det er, når den skal slås sammen, så klikker man her. Uff, så er hele softboxen slået sammen. Når man så skal folde den ud igen, så tager man fat i det her håndtag hernede og rydder til, og så er den slået op. Normalt, der skal man stå og slå hver enkelte op og slå hver enkelte ned. Så det er fedt. Det er Small Rig, så ring til os. Vi har den på lager.